Jeg er musen Hannibal. Må jeg fortælle, hvad jeg skal? Hov, var I lige der? Hej og velkommen til Røvvenderrapporten. I dag der skal I høre 10 facts om marsalejer. Fact nummer 1. Nu er det tiden, flaget skal op. Den første marsalejer udkom i 1916. Så kom der ind i 1929, og siden da kom de årligt. Fakt nummer 2. Marsalejer hed i starten Marsalejer Sange. Fakt nummer 3. Alle skal synge der på roden har været sang nummer 2 i Marsalejer siden i hvert fald 1989. Fakt nummer 4. I en 70'er lejlighed i den gamle by i Aarhus står der en Mars og Lejer sange mappe med nodetillæg. Fakt nummer 5. Mars og Lejer 21 koster 50 øre per gram. Fakt nummer 6. Landslejersangen har siden 2001 optrådt som sang nummer 20 i Mars og Lejer. Nummer 7. Hannibal er stadig forkert i Jeg vil hellere være os end være mig. For i Jeg er musen Hannibal er det stadig med et D til sidst. Og det er stadig uden D i Jeg vil hellere være os end være mig. Fact nummer 8. Marsalejers illustrationer er tegnet af Claus Krog Madsen, Lene Clemensen Gade og Thea Bæk Petersen. Fakt nummer 9. Ordet Gud står 89 gange i Marsalejer 21. Her er et af dem. Fakt nummer 10. Marsalejer kan faktisk findes på blandt andet Spotify, hvor man kan høre alle de nye sange siden 2010. Tak fordi I så med i den her video. Hvis du derude har idéer til, hvad vi kunne lave 10 facts om, så må du meget gerne skrive en kommentar hernede. Og så husk lige at subscribe og tryk på klokken, så får du besked op, når vi har lagt en ny video ud. Hej!